Nets lancerede i 2016 en betalingsservice-app for at fastholde og fremtidssikre betalingsservice som et synligt brand og en relevant service i en digital mobil hverdag. For at kunne kommunikere relevant til en meget bred målgruppe udviklede MEC en fuldt mobil og dataunderbygget medieplanlægning med over 100 forskellige segmentstrategier, alt sammen bygget på 2 overordnede livsfaser. De 18-30-årige flytter hjemmefra og skal nu selv styre økonomien, altså flere og flere regninger, som betalingsservice kan huske for dem. Her kommunikerede vi nem tilmelding og fordelene ved automatisk betaling. Til de 30-60-årige med etableret økonomi og mange månedlige poster på budgettet fremhævede vi fordelene ved appens økonomiske overblik og det brugervenlige budgetlægningsværktøj. MEC udviklede i samarbejde med Public 40 forskellige kreative budskaber, som blev målrettet via interesseprofiler, retargeting, lookalikes, kontekstuel målretning og demografisk segmentering. Datadrevet strategi med mere end 100 segmenteringsmuligheder. Med vores Journey Planning Framework lykkes vi med en 3-delt kampagnemålsætning, hvor vi skulle skabe kendskab til appen, fortælle om appens features og sikre downloads og brug. Vi skabte bred dækning med datamålrettet online videoindrykninger. Pre-roll in article, social og native video blev brugt til at sikre massiv dækning og frekvens i målgruppen. Remarketing om appens features mod alle, der havde set et videospot til ende og download call to actions via display og affiliate. Kampagnen performede over al forventning. 300.000 downloads, 3 gange så mange som målsætningen. Blandt de absolut mest downloadede økonomiske apps, kun overgået af MobilePay og Swipe. Og ind på top 30 apps på niveau med TV2 Play, HBO Nordic, BSB og Google Translate. Desuden 28 millioner impressions, 246.000 klik og 960.000 completed video views. En lang række virkelig gode resultater af en effektiv kampagne, der flyttede betalingsservice ind i en mobil nutid og bevarede relevansen langt ind i den digitale fremtid.